I stedet for at snakke om en klimakrise, burde vi så ikke snakke om en klimaforskerkrise? Et nyt studie viser, at vi er på randen af flere afgørende tipping points, og at vi allerede nu kan have gjort uoprettelig skade på klimaet. Men på Facebook står det klart, at danskerne ikke magter alle de negative klimaforskere, der ikke laver andet end at sprede dårlig stemning. Derfor er jeg taget til Aarhus Universitet for at finde ud af, hvorfor klimaforskere er i så dårligt humør. Mads, du er jo klimaforsker. Hvorfor er I klimaforskere i så dårligt humør? Jeg tror mere, at der er mange klimaforskere, der er rigtig frustrerede over, vi kan se, at vi står overfor et stort problem. Og som, er det problem indeklimaet på dit kontor? Nej. Men der er jo helt forfærdeligt indeklima herinde. Jeg kan da godt forstå, at du er i dårlig humør. Jeg synes egentlig, det er okay. Ved du hvad? Jeg tror, jeg kender et sted, der kan få dig i bedre humør. Okay. Helt ærligt, Mads. Ja. Ville det virkelig være så slemt, hvis der blev lidt bedre vejr i Danmark om sommeren? De klimaforandringer, vi står overfor, giver noget, der er noget større forandringer og noget værre end godt vejr om sommeren. Men nu synes jeg ikke, du svarer på mit spørgsmål. Vil du helst tage en god sommer eller en dårlig sommer? Klimaforandringer betyder ikke, at vi får godt sommervejr i Danmark. Så er det bare mig, eller er du stadig i lidt dårligt humør? Altså, nu er vi ude og bowle, og du har fået et slåsejs. Ja, det er ret fedt. Der er to forskellige slåsejs i den her. Det kan kun gøre en glad. Vil du høre en god joke? Ja, gerne. Hvad er det bedste icebreaker? Det ved jeg ikke. Global opvarmning. Kan man ikke sige, at klimaet har jo altid været der? Der har både været koldt, der har været varmt. Jo, det er rigtigt. Det har det. Men det har været ekstremt stabilt. Og nu sker der så noget, som faktisk sprænger de rammer. Vi har ikke set noget, der ændrer atmosfæren så hurtigt overhovedet. I den geologiske forskning. Nu er der jo faktisk en masse klimaforskere, der siger, at det ikke har noget med mennesker at gøre. Langt de fleste forskere, der beskæftiger sig med klimaet, er ikke i tvivl om, at klimaforandringen skyldes mennesket. Så det lyder som om, at langt de fleste klimaforskere aktivt har valgt at være i dårlig humør. Okay. Synes du, det er sjovt, eller hvad? Nej, det er faktisk en lille smule trist. Det vil jeg godt give dig ret i. Mads, du har tabt noget. Okay. Det er dit gode humør. Aha, okay. Tak. Når jeg tænker på en glad klimaforsker, så tænker jeg på Bjørn Lomborg. Kan du ikke bare være lidt mere ligesom Bjørn Lomborg? Bjørn Lomborg, han beskæftiger sig med noget andet end det, jeg gør. Og... Ja, det kan man godt mærke jo. Okay. Altså jeg siger bare, Bjørn han havde jo ikke gået og surmulet her i bowlingcenteret, ligesom du har gjort hele dagen. Men jeg synes egentlig, jeg er meget godt humør. Det synes jeg ikke. Hvad to ben og sygt dårlig humør? En klimaforsker. Skal du også tage mine fucking jokes? Der går jo ikke en... hvor I ikke melder fanden på væggen. Hvorfor er det, I ikke har gjort noget endnu? Jamen, det er jo op til politikerne at gøre noget ved det. Klimaforskernes opgave er at gøre opmærksom på det problem, og det synes jeg, at der er rigtig mange, der har gjort. Politikerne. Skal bare ødelægge mit humør i dag? Ja, men det er også svært at se realiteterne i øjnene, især når man står over for så stor en... Det er ikke noget med det at gøre. Det har noget at gøre med, at du har snakket om klimaet hele dagen. Jeg kan simpelthen ikke snakke om noget positivt. Nej, men det gode ved det er, at jorden går ikke under i morgen, og vi har mulighed for at gøre noget ved det. Ja, men mit humør er i hvert fald ødelagt nu, så tillykke. Vi kan vist bare konstatere, at vi har nået tipping point, når det kommer til klimaforskernes humør. Men hvis vi gør noget nu, er der måske mulighed for at vende den negative udvikling og gøre alle bare en lille smule gladere. Har du egentlig set, at jeg drikker den der færdig? Ja.